dybt stikker den? 6 meter. Den har et reglement på 25 meter. Uden af ham der, han renser lige kanonen utrolig godt igennem med sådan en forstørret ørevatpind, som ligger der. Og så havde jeg gjort det, så kom ordren. Fingeren i fænghullet! Bum! Fingeren i fænghullet! Hvorfor du det? Jo. Nu er det nemlig tiden, vi skal se at krudte ind i kanonen. Men havde han ikke renset den over, nu er det stadigvæk ikke nogen gløder, der er gennemtræk. Så kan det bløde op, og når han så stopper krudtet ind, så kan det også gælde ikke. Så sidder han i hvert fald ikke mere. Der er han helt væk. Godt, ind med noget krudt, ind med en kugle, måske en 2-3 stykker, og så ind med noget gamle tovværk og noget lignende, og noget klude, fordi det er glat i løbet kanoner, og kuglen skal altså ikke træde ud igen, det ville se åndet. Ind med den, og så var man ellers ved at være nogenlunde klar, og så kom den over en forordre. Fingeren ud af fænghullet! Har I nogensinde hørt det før? Ja. Jeg vidste ikke, vi stammer fra Tjørslaget. Nej, det kan jeg godt. Fingeren ud af fænghullet, bum, fingeren ud af fænghullet, så er man klar til at sætte en tændsats i. Kanonereren, han gik lige hen og kiggede lidt ud. Hvor er han henne om Schwarzenberg? Nå, det hjælper sgu ikke noget, for ham kan jeg ikke se. For den dag under kampen, der var der så meget røg imellem skibene, at de simpelthen ikke kunne se hinanden, for der var nemlig ingen vind. De kunne se masse toppene, og de kunne se ikke mundingsbæltet. Okay. Men 200-300 meter lå de og skød hinanden, og det er fordi, det er glat løb af kanoner. Du ved aldrig nogensinde, hvad retning kuglen den lige pludselig går, den først kommer ud. Det er ikke som, når der er et, hvad hedder et, riflegang, ikke? Så kan man styre kuglen. Det kunne man ikke her. Så er jeg stadig med dem, ikke? 2-3 stykker ad gangen, når de skød med det, så eleverede ham her gerne kanonen. De dygtige, de kunne elevere kanonen, så den stod lidt negativt. Og når så skød ned mod vandspejlet, så fik man kuglen til at slå smut hen over vandoverfladen. Er det rigtigt? Ja, jeg skal vise jer. Jylland blev ramt af sådan en kugle. De er dygtige her, de kunne det. Og så ramte du dem ved fjendens skibe direkte i vandlinjen. Og så fik de travlt med at få deres havripatrulje på plads. Så han der som... Ja, der trak kravlede han under hans blad. Ja, og så blev han kaldt ind igen. Så hævde man kanonen til bord. Bum, så var man der klar. Da kampen den skulle til at have sin begyndelse, der fik de selvfølgelig ordre til at gå ned og lade kanonen løde det. Bum, lade kanonen. Kom der melding op, alle klar, ikke? Men fra den første salve blev skudt, så skød de bare det, man kalder shoot at will, ikke? Altså man skød bare vilkår, som man nu kan komme til det. Alt det bedste er det. Hele tiden skød de. Uafstandigt 611 gange på den anden time. Det vil sige, hver kanon derovre skudt cirka 5. minutter. Midt i kampen, kanon nummer 9, der brager der en granat ind, og slår en hel kanonbesætning ind. Ganske, ganske forfærdeligt ser det ud over. Ben og blod og alt muligt andet, og splinter, der har sønderrevet deres kroppe, de ligger bare der, og de omkringstående kanonsikker, de ryger herover. Nogle græder, nogle kalder på deres mor, og der er rigtig stor panik, og de her kanonkommandører, de råber og skriger i alt, hvad de kan, for at få de her folk tilbage at skyde. Der sker ikke noget. Artilleriofficeren løjtnant Gødesen, han hører det, han kommer faren ned ad trappen og render hen til ham og siger, er der noget galt her? Og så lige pludselig er der en lille københavndreng, det er hårdt for den nordjyderske indvandring, det var en lille københavndreng. Han begyndte at synge på dem igen, faldende Ludvigsen. Det var en meget, meget kendt revyvise. Revyvisen, det var kommet op og stå, fordi der havde været en boksekamp inde i København, og der var en englænder over at bokse mod en dansker. Og den her dansker, han havde fået rigtig mange øretæver, den her englænder. Og nede blandt publikum, der havde siddet nogle mand, der hed faldende Ludvigsen. Han havde siddet og kommet med dårlige tilråb til den her englænder, så englænder havde sagt til ham på et tidspunkt, at du kan komme herop. Og manden havde dumt op til at gå op til ham. For hvad sker der, hver gang han går ind i den her bokser? Ja, så får han en på lampen, så han ligger sig. Og så råbte publikum på ham igen, fandt den Ludvigsen. Og det blev simpelthen lavet en revyvis. Jo, de 20 tons kov, da skibet var helt nyt, og blev søsat i 1860, var den blå den i vandet i 7-8 dage. Så skal vi se, om der var stabil på vandet. Så hævde man den ind, så fangede vandet her forpå. Så gjorde man simpelthen for at sidde på et år lignende. Man vidste godt, at man skulle bruge den over på de varme vand, der var den forsat over 7 gange. Så kan vi se, at det begynder med en